Polen i ruiner. Hvordan PiS og Jarosław Kaczyński vandt magten i Polen. Valgkampen i 2015. Under valgkampen forud for præsidentvalget i 2015 erklærede den senere præsident Andrzej Duda, at Polen de sidste 8 år var bygget af spånplader. Men, fortsatte præsidentkandidaten, hvis det lykkedes at genopbygge Polen efter 2. verdenskrig, så vil det også lykkes nu. Udtrykket Polen i ruiner var følt og blev hyppigt anvendt herefter, både præsidentkandidaten og i det kommende parlamentsvalg. Udtrykket var måske en af årsagerne til, at det nationalistiske Ret og Retfærdighedsparti vandt både præsident- og parlamentsvalgene i 2015. Ved sin indsættelse som præsident den 6. august fortsatte Duda i samme spor. Vi mister langsomt vores land, når flere og flere kulturinstitutioner forsvinder, om det så er offentlig transport eller kulturinstitutioner, skoler, museer og kulturhuse. I ved, at det er ved at ske. 8 år tidligere var det 2007. Året, hvor Jarosław Kaczyński måtte tage afsked med premierministerposten og overlade roret til dødsfjenden Donald Tusk fra Borgerplatformen. Det var også på det tidspunkt, tilskuddene fra EU begyndte at kunne mærkes i Polen. Man gik i gang med at bygge motorveje, udrangerede busser og sporvogne blev udskiftet med nyt og moderne materiel. Over hele landet blev store infrastrukturprojekter sat i gang. I hele perioden lå væksten omkring 4% på årsbasis, mens arbejdsløsheden lå lige så stabilt på omkring 12%. Udtrykket Polen i ruiner blev hyppigt gentaget af partiformanden for PiS, Jarosław Kaczyński, samt den kommende premierminister Beata Szydło. Det blev imidlertid endnu hyppigere med stor morskab brugt af Kaczyńskis modstandere, som pegede på, hvordan Polen havde ændret sig til ukendelighed i løbet af de forløbende 8 år. Man kan uden overdrivelse sige, at perioden fra 2007 til 2015 var den periode, hvor Polen havde forvandlet sig fra en fattig østeuropæisk grænsstat til et stræbsomt og respekteret medlem af den europæiske union. I 2007 væltede læger og håndværkere nærmest grænserne for at komme ud af landet. I 2015 blev lægerne derhjemme, og de håndværkere, som rejste ud, kom primært fra randområderne. I 2007 var bruttonationalproduktet korrigeret for købekraft i Polen i henhold til den internationale valutafond 70% af niveauet for Portugal og 43% af niveauet i Danmark. I 2015 var det tilsvarende tal 95% af niveauet i Portugal og 56% af niveauet i Danmark. I dag træder PiS der også vande med hensyn til Polen i ruiner. Nogle af partiets repræsentanter benægter, at de nogensinde har haft sådan et slagord, og premierminister Morawiecki siger, at der blev opbygget en solid økonomi. Men hvorfor gav det polske folk så PiS et flertal i parlamentet? Hvad var det, der gik galt for de liberale politikere fra Borgerplatformen? Mange kloge mennesker hævdede, at slagordet var absurd, og pist latterligt gjorde sig selv ved at komme med påstanden, som alle kunne se var helt ude i hampen. Sådan udtalelser viser imidlertid primært, hvor langt indbyggerne i Polen er fra hinanden. De forskellige klikker, grupper og miljøer er simpelthen ikke i stand til at fatte, hvad de andre mener. Man kender heller ikke nogen af de andre, og hvis man endelig møder de andre, så begynder man at skændes, i hvert fald hvis talen falder på politik. Hvis man bevæger sig rundt i intellektuelle urbane miljøer, vil man ofte høre udtalelsen, jeg kender ikke nogen, som stemmer på PiS. Det væsentligste ved slagordet var, at det appellerede til den kollektive hukommelse over flere generationer. Uanset om det var sandt, at Polen i 2015 lå i ruiner, så står genopbygningen efter krigen klart for den ældre generation. Erindringen om genopbygningen af det krigshærgede land efter 1945 er simpelthen en del af Polen og den polske bevidsthed. Der var ruiner igen i 1989, da det kommunistiske system brød sammen. Lønningerne faldt, økonomien brød sammen, hyperinflationen stjal folks opsparinger, og polakkerne kunne for første gang observere en overflod af varer i butikkerne, men havde ikke råd til at købe noget. Uanset om det var sandt eller ej, så var det således et slogan, som talte til følelser.
Sammenligningen med situationen i 1945 var ekstrem og gav senere modsatrettede effekter for PIS, efter de havde vundet valget. Men i det halve år, udtrykket havde sit højdepunkt, gik det rent ind hos en stor gruppe mennesker, som ikke havde fået noget ud af de sidste 30 års omstillinger. Præsident Duda og partiformand Kaczynski lovede nedsat pensionsalder, børnepenge og sociale tiltag for alle de mennesker, for hvem det ikke var lykkedes at blive en del af middelklassen. De fandt det selvfølgelig mest i provinsbyer ramt af stor arbejdsløshed og stilstand, men de mindre begunstigede kunne også findes blandt et stort lønproletariat i byerne og blandt små selvstændige erhvervsdrivende. Som en ældre taxachauffør forklarede mig kort efter, at PIS var kommet til magten: "Det er første gang i Polens historie, at vi har en regering, som gør noget for almindelige mennesker." Det lykkedes med andre ord PIS at sætte sig på langt hovedparten af de vælgere, som støtter omfordeling af midler til socialt svage grupper, og som traditionelt har stemt på venstrefløjspartier eller protestbevægelser. Sejren blev så meget mere overvældende, fordi to venstrefløjspartier begge fik få stemmer til at blive repræsenteret i parlamentet. Selvfølgelig er der tabere i den polske omstilling, og hvis man i 2015 boede i en mindre provinsby og var arbejdsløs eller arbejdede for minimumslønnen, så gav udtrykket mening, når man kiggede på sit lokalmiljø. Men for pokker da. Polen er blevet rigere og rigere de sidste mange år. Den økonomiske situation er et mirakel. Så må man da i det mindste forvente, at de unge vil værdsætte velstandsforbedringerne. Og netop her kommer næste problem. En stor del af befolkningen er under 40 år gamle. De kan simpelthen ikke huske kommunismen, køerne eller begyndelsen af 1990'erne. Det går godt i Polen. Men unge ambitiøse mennesker sammenligner ikke deres situation med situationen i 1989. De sammenligner den heller ikke med situationen i Ukraine eller Portugal. Unge polakker sammenligner sig med tyskere, danskere, svenskere og englændere. Og så kan de se, at der er et eller andet, som ikke fungerer. Det er nemt at se, at danskere eller tyskere tjener flere gange mere end polakker, og det kan kun opfattes som urimeligt. Når det forholder sig sådan, så er der noget galt. Og det er som ikke kun den seneste generation på arbejdsmarkedet, der tænker på den måde. Mange midaldrende er ramt af kollektivt hukommelsessvigt, mens mange ældre drømmer sig tilbage til en kortvarig økonomisk opblomstringsperiode i begyndelsen af 1970'erne. Hvad hjælper det, at det går langt bedre end før, hvis man kan sammenligne med Danmark og danske pensionister, som kan rejse sydpå og holde millionærferie under lunevind himmelstrøg om vinteren? Når partiformand Jarosław Kaczynski tordner mod euroen og erklærer: "Vi vil have europæiske lønninger, ikke europæiske priser," så rammer han lige ind i mange menneskers følelser af historisk uretfærdighed. Sådan bør det ikke være. Polen i ruiner får pludselig mening. Det er simpelthen svært for mere jordbundne politikere at mobilisere en stolthed over en konstant vækst på 4-5% over 30 år. Den er bare alt for statistisk for mange mennesker. Men et enkelt budskab trænger ind. Vi vil have det gode fra Europa. Vi vil ikke have det dårlige.